og velkommen til LHM. Jeg hedder Jakob, og jeg ejer af virksomheden. LHM beskæftiger sig med import og salg af blandt andet granitskaver og biobrændsel. Vi vil med denne video føre dig gennem virksomheden og de mange ting, vi laver. Rigtig god fornøjelse. Hej, velkommen til LHM. Jeg hedder Ginny, og det er mig, du møder, når du kommer for at handle hos os. LHM har Danmarks største udvalg af granitskaver. Vi har 4 farver, og inden for hver farve har vi 10 størrelser. Vi rådgiver gerne om, hvad størrelse du skal bruge, men hvad farve du vælger er helt op til dig selv. Vi sender varerne i big bags direkte på lastbil ud til dig. God fornøjelse med mit projekt. Selvom LHM holder til på Vejle Havn, så vil vi også finde andre steder i byen. LHM er nemlig sponsor af mange lokale sportsforeninger, både amatører og professionelle. Du finder os både på VB Stadion, og du finder os i Løsbådehavnen, samt i håndbold- og fodboldklubber. Du kan altid besøge os på Tværkaj 3 i Vejle. Vi er åbent alle hverdage 7-16. Du kan også klikke ind på www.lhm.dk, hvor du kan se hele vores brede sortiment. Tak fordi du så med.